jeg sad og totalt dominerer sådan en skakcomputer hjemme, og sådan, så ringer min telefon, så er fandme Åse. Det er fordi, fædre. Du ved, som jeg laver mad ude på sømandshjem, der er en masse mandfolk derude og sådan noget, du ved. De får sådan en god, solid dansk juleanretning der. Vi mangler fandme noget mandskab herude i køkken. Hvis man er en rigtig gentleman, så skal man huske nogle gange også at gå gode ting for dem, der ikke kan finde ud af. Er noget med, at jeg skal komme ud og så fyre en af med nogle flæskesteiner ind, rødkål og fransk kartofler og medister og noget rigtig, rigtig godt sovs, den bedste sovs, du smager, og så sådan noget risalamande. Perfekt. Han kommer ud. Og så Åse, hun kommer bare løbende, ikke? Rolig, Åse. Hun kommer ud med våde øjne, ikke? Der er lige fat i en Åse, for fanden, kig mig i øjnene og sådan noget. Vis mig førbunker, når vi kommer ind i sådan en stor køkken og sådan noget, hvor alting, det er dobbelt så stort. For eksempel en pande, den er ikke bare på størrelse med en pande. Den er to gange det samme størrelse som en pande. Og der kommer ekstra folk til, fordi altså, de har hørt, at det er fjerde, der skal lave sovs. Og der er folk, der må gå skuffe hjem. De har allerede stoppet patroner i løb derhjemme. Det var godt, jeg står derinde ved at pakke nogle kartofler af, putte min cellofan ind i kølerum. Så lige pludselig hører jeg bare dør smæk bag ved mig. Så står Åse der fandme også. Vi er kraftedme låst ind i kølerum. Så vi prøver lige at hamre lidt på den. Altså ikke, jeg vil ikke sige, at der går panik i mig. Jeg vil måske sige, at der går panik i Åse. Åse står for panik, jeg står for ro. Og så siger hun sådan, jeg ved godt, hvordan man kan holde varme. Hvad er det for? Nå. Ja. Hvad så, Åse? Lige pludselig tager hun bare fat i sådan et par, en med remoulade og en med sinnep. Så sprøjter hun bare på mig, så skriger hun og griner. Fjerner. Hvad fanden har jeg gang i? Jeg troede hende lige. Hvor godt må jeg bare sige? Altså, jeg gør det for sjov. Jeg fanger en lyn hurtigt, ikke? Og så tager jeg også, når jeg sådan er tværet på hende. Så tager hun lige pludselig det der risalamande, ikke? Så tager hun over hovedet på hende selv. Og ligesom sådan en soldat i hjelmen, så siger hun, hvad vil du gøre ved? Så siger jeg sådan, jeg ved fandme godt, hvad jeg vil gøre ved. Så tager jeg noget af det kirsebærsovs der, så kaster jeg på hende. Jeg ved ikke, om det er helt, det er ikke varmt. Ikke, hun klagede for sjov over, det var for varmt. Det var for sjov, hun klagede. Det var vi enige om. Hun kiggede, hun gav okay-tegn med øjen. Jeg kiggede på hende, kiggede ned på med øjen, og sådan noget. Tog op, så hældte jeg i ud over alt på hende. Og det var ikke farligt. Det var ikke så varmt, men det var farligt. Hun fortalte mig bagefter. Så siger hun til mig sådan, spise. Og så er der også risalamand til fjeder her. Så det passer perfekt. Perfekt. Så siger hun sådan, når jeg brædder panden fuld moussaka til mig, hvor hun bare siger, stop op i mig. Hvad fanden er det, du... Så siger hun, fjeder, bare ham op i mig, mos op i mig. Alt det her moussaka her. Så lægger hun sådan af. Hun ligner sådan en pølsemix, der ved den sejlgrænsbombe. Fuldstændig tvær ind. Jeg står bare med en helt brædder pand fuld. Og jeg tænker sådan, jamen det skal også nu... Eller prøv lige at støve armen. Altså, det er bedt Åse her. Altså, prøv lige at klappe Bonnie, ikke? Altså, det er ligesom om, der kommer sådan lidt en alvorlig blik i. Og så siger hun, stopper op og spiser op. Og sådan, jeg har kun lige noget en håndfuld op i hende. Lidt sådan i film, og sådan, når man har set, du kan sådan, at så folk, de er lidt fjande, og sådan, når man har mad, og sådan, og så bliver det sådan lidt noget sjov sex. Ej, det er ulækkert, det her. Og så er jeg ved at slikke. Og mens jeg slikker ned ved fjamser. Jeg har fået alt det der oksekød og sådan noget op imellem bisser, mens jeg slækker hende. Det ligner sådan lidt sådan en julemand. Hun er ikke en af dem der barberer sig så meget. Du gør sådan, så bare sort skæg, men så han har kastet op sådan helt. Og så kommer fingrene i, mens jeg er ved at slikke hende. Hun graver sådan ligesom ud. Lidt ligesom når gamle mennesker, de har rigtig hård mave, så skal nogle gange graves ud med ske. Sådan gør hun bare med hende hånd. Alt det moussaka går ud og fisser hende. Så lige pludselig slynger hun mig bare tilbage, og så kysser hun mig fra mund af og sådan noget. Og sådan, og så begynder hun at kysse mig ned i maven, så finder hun sådan noget flødeskum. Så tvær hun på at pikke hovedet af mig, og sådan, og så laver hun bare sådan en lille dup. Sådan er. Større dup. Sådan er. Og hver gang, så putter hun dup på. Dup. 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 Og, sådan, og så begynder hun bare at slænge af. Dup. Så tager hun noget kirsebærsovs, knubber op og så med røv, imens hun sådan er. Med lang mand op i en. Og sådan, det er ikke noget, man skal tage billeder af. Så er det ligesom kommet noget sennep ind i alt det der. Og så lige få den op i røv. Få en finger med sennep op i røv. Jeg tror ikke, det var planen. Men det er også bare pissegrinerne, fordi det er mig, der havde sådan. Så siger bare mere sennep. Mere sennep op i røv af mig. Sennep, det er ikke ret stærkt. Hun sutter bare imens. Så begynder hendes fingre bare. Og så når hun sutter, og så går hendes fingre op til, og så i mund på mig. Så jeg får de røvfingre, jeg får i min mund. Der har vi i min egen røv. Så jeg smager, hvordan det smager. Får lidt kvalm, men det er sådan lidt sexet kvalm. Så river hun mig bare sådan. Så lige pludselig, så kan man bare se, så begynder jeg at glippe i øjnene på hende. Nu begynder jeg at forsvinde for hende. Og hun kommer bare ud over det hele, og det vælter bare ud af hende. Hun får bare så mange orgasmer, hun kan ikke styre. Nu er jeg sovs og remoulade, bassinne, kajketchup, brun sovs, kirsebærsovs. Og det ser nøj fondsy ud, det her, ikke? Der er ris eller mand. Det er ikke lige min kop te. Nej, jeg synes, det er rigtig fræk, det her. Ej, det er stadig med rigtig fræk. Åse? Ja, fædre. Det er fandme fræk, det her. Jeg ved godt. Eller, nej, hun har aldrig prøvet før. Og den bare vil ralle af på mig. Nu går han på mig, nu går han på mig, nu går han på mig, nu kommer han, nu går han på mig, bedt Åse, nu går han på mig. Så fatter sådan noget, så fandt jeg ned med, om hun ikke, og så giver hun kraftedme ikke at få hende i hovedet. Hun retter af, så når lige...
kommer så ind og ad, og så åbner døren, og så kommer ud. Jeg griner nok. Jeg... Der griner nok.